Jeg vidste godt, det emne, det er ikke et emne, som er særlig spændende for særlig mange, fordi det her med at konvertere sites, det er ikke det, der er det sjoveste, hvis man er webudvikler. Men for mig var det i virkeligheden et tilbud til dem, der skal ind og arbejde med store sites, og være med og se, hvad det er for nogle ting, der gør sig gældende. Lige et par ord om mig selv. Jeg hedder Jens E. Hummelmose. Til daglig er jeg ikke udvikler længere. Jeg er faktisk udviklingschef. Jeg sidder inde i Alamedia, hvor jeg er nordisk udviklingschef for alle vores Drupal, alle vores WordPress, alle vores Sitecore og andre sites. Jeg udvikler seerhør.dk, Billedbladet, EDB-priser, alt muligt. Og det vil sige, det er jo selvfølgelig mine folk, der gør det. Og derfor så har jeg efterhånden en vis erfaring med at konvertere sites, fordi at en site lifecycle inden for mediesite er de her 3-5 år. Så er man som regel ude i det, at man skal i gang med at skifte. Men det har faktisk ikke en tøddel med alder at gøre, det jeg skal fortælle om i dag. Det har noget at gøre med det, jeg laver i min fritid. I min fritid der driver jeg et site, der hedder recorder.dk, sammen med en kammerat, der hedder Lars, som er Danmarks største site omkring AV-elektronik. Og hvad hedder det? Vi har siden 2003 skrevet om alt inden for gadgetelektronik. Vi startede virkelig som et niche-site for DVD-optager, hence The Bird, som vi så også lavede ihjel nu. Vi er faktisk nu ude i at være Danmarks største site inden for AV-elektronik. Vi har 190.000 månedlige unikke besøgende og 1,4 millioner månedlige sidevisninger. Og Vi kører faktisk på to ben. Vi har et community, som er et forum, og så har vi, vores nyhedssite. Og vi er specielt stolte af at være dem, der har haft 1990'erne helt frem til 2015. Jeg beklager, at jeg ikke lige havde taget billederne med på venstre side, men jeg var så flov og sejlet, så vi rent faktisk ikke engang kunne kalde det længere i fuld figur. Vi har kørt med det samme site design, siden vi launchede indtil juni sidste år, eller juli i år faktisk. Og da det har kørt på et gammelt .NET CMS, det har ikke fået noget kærlighed. Så da vi sidste år besluttede os for, at vi ville gå i gang med sådan en konvertering, så kiggede vi først, det gør man selvfølgelig, når man er miljøskadet som jeg er, så kiggede vi selvfølgelig først på Drupal, og så kiggede vi over imod vores svenske kollegaer, som kørte WordPress. Og så var valget faktisk ikke særlig svært for os, fordi hvis man er nogle jublende glade amatører, når det gælder sine sites, så giver det rigtig god mening at vælge en platform, som har et stort og velunderstøttet community. Og uanset hvordan man og hvad man synes om Drupal versus WordPress, så er der altså et væsentligt bedre community i WordPress-segmentet, end der er i Drupal. Ja, der er DrupalCon. Ja, der er også en samling udviklere. Men kigger man for eksempel på Danmark, så er det jo meget lokeret omkring Pites. Det er meget lokeret omkring nogle ganske få. Alle kender Morten.dk, alle kender. Altså, når du har arbejdet med 5 Drupal-udviklere i Danmark, så har du arbejdet med 90% af kernekompetencerne. Trust me, been there, done that. Og derfor så var det også vigtigt for os at vælge en platform, hvor der var et meget større community med os. Det vi gik i gang med at gøre, jeg skal lige sige, jeg har kun 11 slides, og så har jeg faktisk tænkt mig at vise jer, hvordan vi gjorde fra backenden på .NET og hele vejen over til vores WordPress-platform. Det vi gjorde, det var selvfølgelig, at vi gik ind og analyserede den gamle platform, og fandt ud af, hvordan skal vi lave redirectsene, hvordan skulle vi flytte vores indhold, der var tekst og billeder. Og der var det, da vi havde valgt WordPress som platform, var det faktisk ikke særlig svært for os at vælge import-export-værktøj, fordi SQL, det var sådan set det, vi gjorde på det gamle, fordi der var ikke noget etableret community for det CMS, vi brugte. Så vi gik simpelthen ned på databaseniveau og lavede stored procedures, der kunne trække dataene ud. Og så valgte vi CSV og XML, og så fandt vi det plugin, som hedder WP All Import. Hvor mange af jer kender WP All Import? Okay. Og det kan godt være, at jeg tager fejl, men by far det fedeste import-plugin overhovedet ever made til noget som helst CMS. Punktum. Understøtter både WordPress, og det understøtter også WooCommerce. Og hvis man bare har en banal dataforståelse, og i forvejen kan finde ud af at bruge WordPress, så har man virkelig et super stærkt værktøj, hvis man skal konvertere en shop, eller hvis man skal konvertere et site, når man skal have dataen ind igen.
Det vi så også skulle gøre, det var, at så skulle vi finde ud af, hvordan vi lavede vores redirects, fordi vi havde 13.000 eksisterende artikler, og først så kiggede vi på, alle de her 308 redirects, apps osv. osv. Men det gik meget hurtigt op for os, eller for mig, for det er sådan set mig, der lavede det, at det så ud som om, at det ikke var vejen frem, at man oprettede 13.000 posts inde i, i det her redirect-modul, og så skulle maintaine den liste. Så der gik vi ind, og så lavede vi simpelthen vores egen. Det kommer jeg også tilbage til. Og den lavede vi faktisk uden for WordPress, så et redirect bliver faktisk ramt, modtaget helt ned på vores Nginx-server. Derfra bliver det behandlet via PHP, og så bliver det smidt ind i WordPress, når vi rent faktisk har lavet redirecten. Og så skulle vi forstå den nye platform. Hvad var det? Der skulle have stået backend selvfølgelig, men hvordan fungerer det, og hvor er det styrker og svagheder er? Fordi at, når man tager den der lærer WordPress på 24 timer bog, så det første, der står, det er alt det her med don't use too many plugins, og don't do this and don't do that. Og man bliver i virkeligheden jo ret skræmt, hvis man kommer ind i det her community og ikke forstår det, bare sådan har en basal forståelse for webudviklingen, når man starter op, så kan man godt risikere, at tingene går rigtig galt. Og vi gik ind og valgte, og vi valgte en strategi, der hed, okay, vi tager udgangspunkt i ThemeForest, vi skal have fundet et tema, som vi kan bruge derfra, så vi gik ind, og så vi på de der hedder Elite Authors, tror jeg faktisk, de hedder, så vidt jeg husker. Så valgte vi et theme for det, og kom næsten i mål til launch, og fandt så ud af, at vores site ikke performede, og så måtte vi starte forfra. Vi havde faktisk 3 pre-launches med 2 forskellige themes, før vi rent faktisk kom i mål og launchede. Det er simpelthen nogle af de steder, hvor vi lærte en masse i forbindelse med lanceringen. Vi skiftede platform. Vi havde faktisk den første launch, vi var klar til at lave, den var vi allerede klar til at lave i efteråret sidste år. Der havde vi Apache på. Apache slog os ihjel. Det virker åndssvagt, ja, men den slog os simpelthen ihjel med den funktionalitet, vi havde. Og PHP, det var anden launch, der kørte vi PHP 5, 3 something, og den var også ved at slå os ihjel. Alle folk kan godt sidde op og tænke, at man er idiot, og hvis vi tog den der kompetencestrappe, der var lige før, så er jeg nok ikke på øverste trin, men i hvert fald så er der bare nogle regler for, hvornår du skal launche et site. Hvis du ikke er tryg ved, at din platform kan levere, når du er peak-belastet, så skal du ikke launche den. Og det gjorde vi så ikke. Og det var derfor, vi så fik opdateret til PHP 5.6, inden vi launchede. Når vi går tilbage til WP All Import Pro, så det vi gjorde, det var, vi lavede en install procedure. Viser jer det hele bagefter. Og når man laver sådan en strategi for, når man skal konvertere et site med meget indhold, så skal man altid gå ind og kigge på, hvad er det, der er vigtigt, når man konverterer. Skal vi sætte os ned og så afsætte 3 måneder på at bygge en konverteringsstrategi, bygge et super lækkert konverteringsinterface, skal vi bruge JSON-services, eller hvad skal vi gøre? Men hvis man bare skal konvertere én gang, altså man flytter dataene, og det er ikke en kontinuerlig migrering, der sker, men når sitesene er migreret, så er de gamle data ligegyldige, jamen så keep it simple. Kan man nøjes med bare eksportere dataene til kommasepareret eller til en XML-fil, og så kan man sige, that was it, done it. Altså, en nyhed bliver jo ikke ændret, når den første 10 år gammel, for eksempel. Så kan man bare tage det ud en gang. Hvis det er offentligt, hvis du for eksempel har en nyhedssite, der ligger og udveksler, jamen så kan det godt betale sig at bygge en JSON-service eller en anden form for service, hvor du ligger og udveksler dataerne kontinuerligt, og hvis der kommer en opdatering på artiklerne og sådan nogle ting og sager. Men det er jo noget, man skal træffe valg om. Som sagt, vi bygger en stor procedure, og så husk her, at hvis man ikke er stærk på data, hvis man ikke har en god dataforståelse, så er det dummeste, du kan gøre, det er at sige, det klarer vi. Så invester i at få nogle andre folk til at gøre det. Altså en 2-timers konsulenttjeneste, eller en dags konsulenttjeneste til 10-15.000, eller hvad det nu måtte koste, er jo godt givet ud, hvis det var prisen for at få konverteret din data, versus hvis du ikke har en skid dataforståelse, det er at gøre det forkert og lancere et site, hvor du har glemt 50% af indholdet. Så det er bare et tip. Og så, en ting vi også gjorde, det var, at vi valgte at importere i Bundter, fordi at det var learningen på anden launch, den der heller ikke kom i luften, det var, at da vi tog 13.000 artikler og knaldede lige igennem, så stage-divede, PHP og Apache. Og det var derfor, vi så skiftede begge dele. Så derfor så importerede vi i Bundter af 1.000 af gangen. Så det var også en af de learnings, vi gjorde. Det eneste, vi faktisk selv har udviklet, vi købte et theme fra et firma, der hed Tactive. Det er, at vi udviklede en page type, fordi vi har de 2 ben. Vi har et forum, vi har et nyhedsdrev, eller nyhedsben.
Så det eneste, vi har gjort, det er, at vi har bygget nogle services, der ligger og trækker for vores community via JSON, ind i et forum feed, der gør, at vi har en page type, så vi har en, der hedder forum seneste, den har, bruger vores egen page type, og så har vi bygget en plugin, som giver os de her, seneste forumemner, det kan være køb og salg, det kan være populære forumemner, det kan være nyeste forumemner. Og så byggede vi faktisk også vores eget kommentarsystem, forstået på den måde, det passer ikke, vi bruger Disk også, men vi valgte at se bort fra det plugin, der fandtes. Hvor mange af jer her bruger Disk også? Ja. Disk også er jo super fedt, fordi du får adskilt de brugere, der kommenterer på dine ting, og du får adskilt de brugere, der skaber dit indhold. Og det vi oplevede, det var, at det plugin, som Disk også selv provider, eller som WordPress Community provider, de importerer kommentarerne ind i WordPress' kommentarsystem, i hvert fald på det tidspunkt, hvor vi vurderede det. Og vi var ikke interesserede i at have kommentarerne liggende. Den eneste grund til, at de gør det, er jo virkelig, for at du kan bruge comment counts og de ting. Og der valgte vi simpelthen selv at skrive vores egen comments-fil, som vi lagde ind. Og så lagde vi selv en snippet rundt omkring vores artikler, hvor vi skulle vise de her comment count. Det tager ikke særlig lang tid at lave. Men det gør, at vores kommentarer er fuldstændig decoupled. Og så er der også en anden årsag, det var, at alle vores historiske artikler fra det gamle system har jo en gammel referenceurl plus en gammel ID, hvordan de bliver identificeret hos Discos, og de nye de bliver identificeret på en ny måde, fordi de har fået en anden URL-struktur. Men den kommer jeg også tilbage til. Og det her er sådan set bare lige et hurtigt vis, hvordan vi skaber vores forumlister. Vi har et JSON feed, som indeholder nogle posts, det bliver kaldt med nogle parametre, og så kan vi bygge de her lister ind i vores på vores side. Og så også en ting, som jeg synes er rigtig rigtig vigtigt, det er, at når man er et nyhedssite, så må man ikke blive fanget i det her breaking news pis. Undskyld, jeg siger det på rent dansk. Vi installerede et plugin, endda et premium plugin, der hedder Announcement Bar. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der bruger det. Announcement Bar, det er sådan et, der gør, at man responsivt kan have en div nede i bunden, der popper op og ser lækker ud. Seneste nyt BAO-lukker eller breaking et eller andet. Ikke? Og vi havde testet den hjemmefra, og vi tog til Berlin, og så præsenterede Panasonic deres nyeste OLED-TV til 100.000 kroner, og det er stor nyhed for os. Vi smider den der announcement bar på, og der går 15 sekunder, så dør sitet. Og vi har brugt den før, bare ikke med WordPress 4.3. Det havde vi ikke tænkt over. Og jeg går ind og kigger på platformen, og jeg kan se på HTOP, at vi bruger 117 kerner ud af vores fire. Eller threads, Og det var helt galt. Og det viser faktisk, at det bare var announcement bar. Så derfor, husk at lave performance test på jeres plugins, I bruger, fordi at det kan altså slå et site ihjel, uanset hvor godt man har cached det op. Og så de her ting, som vi også arbejdede omkring, da vi startede op, det er, lad være med at være first mover. Nu var der godt en skide godt sikkerheds, indslag lige før, hvor han siger, at det er bare auto-opdatere. Og det er også rigtigt, det kan godt betale sig at være sikker. Man behøver jo ikke altid at være first mover. Det kan godt være, betale sig. Sikkerhed kan godt være lige at vente et par dage og se, om der popper noget op i communityet. Jeg ved faktisk ikke, om det var dig, der lavede den der cron-helper, men jeg var en af dem, der skrev der. Fordi recorder gik i hegnet, eller vi gik ikke i hegnet, for vi gik ikke ned, fordi det styrede vores varnish og vores Cloudflare, at det ikke skete. Men vores performance gik rigtig meget ned. Det var svært at komme til backenden. Vi fik mange timeouts, når vi gemte artikler. Og det var simpelthen fordi, at der i 4.3'eren var snedet sig en fejl ind, hvor at den bare stod og skabte en masse kronjobs, og det blev bare værre og værre og værre. Og thank you for the plugin. Vi misbrugte den så bare ved at smide den på et live-site og satte den i common plugins. Det skulle vi aldrig have gjort. Det smadrede også sitet, men vi lærte en masse af det. Så husk på, det der med at være first mover, vent lige et par dage, følg lige med community, se hvad der sker. Søg hjælp. Man skal ikke være for stolt til at indrømme, der er ting, man ikke ved. Og det skal jeg være den allerførste til at indrømme. Jeg sidder som sagt med udviklere i dag. Jeg vil meget hellere spørge mine udviklere eller community omkring mig om hjælp, end at tro, at jeg er den alvidende, fordi det er jeg ikke. Når man laver sådan nogle store konverteringer, så er det altså bare vigtigt, at det går rigtigt til, og det går i den rigtige hastighed.
sikkerheden. Vi tager backup på flere niveauer. Vi har, hvis vi kigger på den måde, vores sites er bygget op på, så har vi selvfølgelig et helt almindeligt build-miljø, hvor vi har et stage-miljø, og så har vi et deploy-miljø. Så vi har selvfølgelig, allerede der har vi en masse sikkerhed. Men derudover så tager vores sites med backup body, og så har vi, vi kører virtuelt, så vi har selvfølgelig også et komplet backup af hele server-setupet, som vi kan restore. Det, vi også brugte, det var, at da vi gik i gang med at analysere vores site, så er noget af det, der er mest af på nyhedssites, det er jo billeder. Og vi var så heldige, at på det gamle site, der lå alle billederne i én folder i article files. Der kunne vi gøre det, at i stedet for, at vi importerede alle billederne ind i WordPress library, i media library, så importerede vi faktisk i forbindelse med WP All Import kun featured image, og så lavede vi aliases til resten, og det gjorde jo så, at vi slap for at skulle have en stor mængde dårlige billeder, som ikke er noget. Altså, en af de ting, vi har fået foræret med WordPress, er jo også, at vi har fået et meget bedre mediebibliotek, end det vi havde i gamle dage. Og det er ikke interessant for os at have de gamle billeder frem i søgeresultaterne, fordi de alle sammen var 500 pix brede. Vi kørte et layout, der kun var 500 pix i nyhedsflowet i 2015. Og dem var vi ikke interesseret i, at vi blev ved med at bruge. Så derfor så, ligger de i virkeligheden bare som et alias, der bliver brugt til at blive vist på de gamle artikler, men vi er kun interesseret i, at vi bruger de billeder, vi uploader fra det nye. Og der, hvis man bruger Nginx, og for den sags skyld også, Apache, jamen så er aliases og rewrites og location, det er simpelthen guld. Alt, hvad I kan få jeres webserver til at gøre arbejde, belaster jo netop ikke, jeres WordPress-instans. Det vil sige, at I kan vælge, hvordan I sætter jeres client-caching op. I kan vælge, hvordan, for eksempel vores artikelfiler, de gamle, jamen der kan vi jo sige, at billederne de expire om et år. Fordi brugerne, vi ved, at de billeder bliver ikke ændret. Vi kan gå ind og lægge en masse, performance-optimering, som ikke belaster vores WordPress. For lige inden vi går i gang med praktiske visning, så prøv at kigge her. Det er sådan set vores setup, som det er lige nu. De lyserøde, de står til udskiftning, så vi er modne til at finde et nyt forum-software. Vores community i dag kører på noget, der hedder WebWiz, og det er der ikke nogen af jer, der kender, det er også helt i orden. Det er ASP Classic, for dem, der kan huske det. Vi er i gang med at finde et godt POP, community-software, og vi er villige til at købe. Vi kigger på BB, vi kigger på tre andre, jeg kan ikke huske navne på dem. Så har vi en interface imellem vores forum, det er vores JSON services. Så har vi vores WordPress, vi har vores Nginx, der kører POP 5.6. Vi glæder os enormt meget til POP 7. Så kører vi Ubuntu Long Term, og vi kører en Varnish setup, og så kører vi faktisk også en Cloudflare. Så vi, den måde, som brugerne rammer vores nyhedssites på, vores community, der går de direkte på, det er, at de rammer først vores Cloudflare, som fungerer som en CDM og cache. Så rammer de vores Varnish 3, som så fungerer som second level, som jo ikke er nødvendig i virkeligheden, og så rammer de vores WordPress. Det vi er ude i lige nu, det er, at vi overvejer i virkeligheden, om vi skal droppe vores Varnish, og så køre ren, droppe vores Cloudflare, og så køre ren, Varnish, fordi Varnishen performer så meget bedre. Og der har vi kørt nogle testweeks, hvor vi så siger, nu slukker vi Cloudflare, det er gudskelov rimelig let at slukke Cloudflare. Og vi har ikke mærket noget performance tab. Tværtimod har vi fået first beat time. Så det er nok den vej, vi kommer til at gå. Så det, jeg kommer til at fortælle jer lidt om Cloudflare nu, om regler på Cloudflare og sådan noget, det er god viden, hvis man vil have et lille site, og ikke vil have en varnish foran. Hvis man vil have et godt nyhedssite, så vil jeg helt klart anbefale, at man for eksempel kører en varnish foran. Når man kører Cloudflare, så er der nogle regler, som er ret vigtige. De har en masse services. Hvor mange af jer kender Cloudflare og bruger på Cloudflare? En af de ting, man skal være meget opmærksom på, det er, at de har et beta-produkt, de kalder Mirage. Og Mirage, det er muligheden for, at de kan lave en masse optimeringer på billeder, på JavaScript og sådan nogle ting og sager. Vær opmærksom på, at der er themes, der breaker med Mirage. Så I skal bare være meget opmærksom på, når I tester det, så skal I være klar til at slukke det igen, hvis det fejler. Godt. Nu er det tid til hands-on. Jeg skal lige høre, der nogle spørgsmål indtil videre? Det vil sige, enten har jeg været totalt uforståelig, eller også har været... Se, jeg tænkte faktisk... jeg vil faktisk starte på vores gode gamle Windows-server.
Og vores Windows server, det var en, IIS 7.0. Og det var den, der indeholdt vores gamle website. Vores gamle website-struktur, den ser ud som gamle website-strukturer gør. Der bliver oprettet en mappe hver eneste gang, man ikke kan finde ud af, hvad man skal bruge, så laver man bare en mappe til. Det vil så sige, at der lå en masse åndssvage mapper, som var ligegyldige, men der lå også nogle mapper, som var vigtige. Blandt andet ligger der en mappe, der hedder indhold under indhold. Der lå der en mappe, der hedder templates under templates. Der lå de templates, vi brugte til at præsentere vores indhold. Det vil sige, at alle artikler blev kaldt enten ved hjælp af en URL med en news.aspx eller en default.aspx eller en no-comments.aspx. Altså, der var lige så mange sidetyper, vi havde, lige så mange templates var der. Så det vil sige, at dem skulle vi have styr på. Og det vi så gjorde her, det var... Nu skal jeg tage briller på, jeg beklager. Gammel mand. Det er, hvis man så kigger på den måde, som kan man se, hvad der står? Okay. Der står her, det her det er vores Nginx-opsætning. Det er vores serverblok. Alle de redirects, der var her, de går ind, kalder den redirect-funktion, vi har lavet, som en permanent redirect, og så har vi så en POP-fil, som slår op i databasen ud fra de data, vi har lagt over. Og det vil sige, at når der kommer en fra den gamle URL, fordi det er jo stadig recorder.dk, der svarer, når de så kalder og rammer et af de aliases, der ligger her, så går den ind i redirect, så slår den op ud fra den måde, vi importerer på. Og når jeg skal ind og kigge på, hvordan vi importerer, så skal jeg hoppe igen. Det skal I bare se her. Jeg springer lige over på vores staging her. Gammel mand stadigvæk. Godt. Her der har vi, all importen. Den måde, som vi på all import den fungerer på, det er, man har muligheder fra enten at kalde en URL. Så hvis man har brugt den der strategi, hvor man siger, at vi gør det tit, jamen så bruger man det med, at man kalder en URL, der så returnerer et JSON feed, eller et XML feed, eller et CSV feed. I det her tilfælde, der har vi bare brugt upload en file. Så vi går ind og siger, at vi gerne vil uploade en fil. Det gør vi selvfølgelig ikke, fordi jeg har den lagt den op. Men her, der har vi så vores artikler. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvordan den ser ud. Den er ikke særlig køn, men ikke desto mindre. Den her fil, den indeholder artikelidéerne fra 1 til 1000. Og så ligger det simpelthen bare derned af, som kommer separeret info, som vi så importerer. Og når vi vælger en fil og siger, at det skal oprettes som new items, så går man så videre til next step. Og det den så gør, det er, at den starter med at læse filen ind, og så viser den i virkeligheden det, som den kommer separerede fil, den indeholder. Og i det her tilfælde, der har vi, indeholder det artikel-ID, headlines, startdaten. Startdaten, det var det hed på det gamle CMS, publiceringstidspunktet. Så har vi en source, det var den oprindelige forfatter. Så har vi et publisher-ID, det er den oprindelige forfatters ID på det gamle system. Det skal jeg nok vende tilbage til, hvorfor vi gjorde sådan. Så har vi forfatternavnet, fordi jeg har lavet i den procedure, som vi bruger, der gjorde det sådan, at jeg allerede jo vidste, da jeg havde startet den her funktionalitet, der havde jeg allerede oprettet brugerne over i WordPress. Så hvis de brugere, eksisterede i det nye, så passede jeg dem direkte ind som author på det nye system. Og så har vi også kliks på en artikel, excerpten, og så har vi selve artiklen. Så gjorde jeg også det, at i forbindelse med billederne på det gamle system, der lå billederne som en liste, og så var de bare embeddet direkte i artiklen. Så det jeg virkelig gjorde, det var, at jeg tog det første billede, fordi det første billede som regel var det, jeg så gerne ville bruge som featured image. Og så tog jeg også en zoneliste med, som jeg så kunne bruge til vores kategorier. Sådan, så når jeg så importerede, så fik den kategorier der med. Og når man så sprang videre til næste step, så her, der har man simpelthen drag and drop, hvordan man importerer sit indhold. Så hvis man for eksempel vil have article ID,
Det vil man så ikke lige have her, men hvis man nu vil have overskriften, så kan man lige tage fat i overskriften her, og så kan man trække overskriften over i headline, og så kan man tage artiklen og trække over i artikel. Den har så den fordel, at man rent faktisk kan lave en template, så hvis det er en øvelse, man gør tit, så kan man, gemme et setup for, hvor skal felterne passes ind. Og der lægger den ind, hvad for nogle billeder, der skal lægges ind. Så har den også de her custom fields, og det er de her custom fields, der er de vigtige. Dem kunne jeg bruge bagefter med for eksempel Advanced Custom Fields, som så gjorde, at for eksempel Article ID fra den gamle artikel havde jeg med over som en værdi over i WordPress. Og det gjorde jeg så for eksempel, når jeg så brugte Discuss. Så på det tidspunkt, hvor jeg bruger min comments-fil, så kan jeg gå ind og tjekke, er Article ID, har det en værdi? Ja, godt. Så skal du kigge efter, i stedet for det, vi bruger i dag, så skal du kigge efter Article ID _ og så er det den gamle ID. Hvis det er en ny, jamen så tager vi den nye identifier. På den måde så undgik vi jo duplet post, fordi problemet er, at vi jo startede forfra med IDs igen, så vi kunne rent faktisk risikere, at de ramte oven i hinanden. Så vi skifter både prefix og ID. Hvis de så tager en artikel fra det gamle site, så får de stadig kommentarerne med. Giver det mening? Ja. Men det er i hvert fald... Det var i hvert fald en af de måder, som jeg synes gav mest mening for mig. Og så importerede jeg source, publisher ID, kliks og forfatter. Dem har vi faktisk ikke brugt til noget, udover forfatteren. Fordi det vi så gjorde, det var, at når du har et site, der er 10 år gammel, så har der været det er et frivilligt drevet site, forstår på den måde, at der er mange skribenter, der kommer ind og skriver 5-10, måske højst 15 artikler, og så er de ude igen. Men de skal jo stadig krediteres. Men jeg er jo ikke interesseret i at oprette dem som WordPress-brugere. Så de bliver så importeret som reg. import.user. Men så har jeg jo bare lavet i min show offer funktionalitet. Så går jeg ind og tjekker, hvis det er en import user, så henter jeg custom fieldet i stedet for, og så bliver de vist, så de stadig får deres forfatter credit på den måde. Og så hernede, der har vi så valgt, at den skulle hente, fra zonelisten skulle den hente kategorier og lægge dem ind. Og så går man så videre i sin import. Og så herover, der fortæller man, hvad der er unique identifiers, for det er sådan, at du faktisk godt kan genimportere. Hvis du nu for eksempel har lavet en import, og så viser sig, jeg havde glemt et vigtigt felt, så kan du køre den samme import med de samme felter, måske med nogle ekstra felter på, og så går ind og så tager din unique identifier, og så går den ind og laver et dublet-check, og hvis den så er der, så går den bare ind og adder values til det eksisterende import. Og så trykker du bare continue, og så kører den. Nu gider jeg ikke at køre den nu, fordi det kan godt... tage lidt tid, men det er den måde, vi kørte vores import på. Og det vi så gjorde, det var, at så byggede vi en redirect, og nu må I gerne grine, fordi jeg er ikke verdens dygtigste PHP-udvikler, og jeg vil ikke på nogen måder hænges op for at have påstået, at jeg er det. Men det er faktisk den måde, vi laver redirecten, den der Nginx, hvor at den rammer et alias, den springer over, så det den gør her, det er, at den går ned i databasen, finder en artiklen, hvor den kigger på det custom felt, og det kunne sikkert være lavet smartere nu. Men problemet er bare, at vi bruger den ikke længere. Fordi i løbet af 3-4 måneder, så har Google været igennem det hele. Vi har lavet permanent redirects, og Google har allerede reindekseret, når vi kigger på vores søgeresultater, så ser de rigtigt ud. Så jeg gider ikke at lave den om. Men det kunne nok godt have været lavet smartere. Men det den gør, det er, at den jo kaster dem ind i WordPress på den URL, de skal ind i. Kunne det have været lavet smartere? Man kunne i hvert fald have skabet, der står get article ID. Ja, jamen jeg er helt sikker på, at du ved, når man sidder og laver sådan nogle ting, så går det stærkt, og jeg havde ikke tid til at rigtig sætte mig ind i det. En anden ting, vi som sagt, så kører vi både med, Cloudflare, og vi kører med Varnish. Varnishen, der har vi valgt, at vi laver alle vores ændringer derinde. Vi valgte at skifte domæne, men har ikke ladet det gå i kraft endnu. Vi købte faktisk domænet rig.dk, men vi bruger stadig recorder.dk, så vi er klar til at lave skiftet ind i Varnish. Så når vi beslutter os for, at tiden er rigtig til, folk forstår, at den springer den anden vej, i stedet for til recorder. Fordi når du har et community som vores, I vil ikke drømme om, hvor meget brok der er for aktive brugere, når man skifter navn, når man skifter logo. Altså den der fugl, jeg viste jer på den første slide der, de hadede os, da vi skiftede den ud med de der to terninger, og troede, vi var et casino og alt muligt. Problemet var bare, at vi havde jo skiftet fokusområde, vi var ikke længere DVD-optager, vi var nyheder inden for alt muligt andet.
Men her der har vi vores varningsscript. For dem, der er interesseret i at få det, så må I gerne få det. Det er bygget op og optimeret. Der har vi haft ekstern hjælp på. Det er et sted, hvor vi købte hjælp simpelthen, fordi at, altså, det er sgu svært at lære både VCL, PHP og alt muligt andet på en gang. Og det kører altså super godt. Og som sagt, vi dropper vores Cloudflare om ikke så længe. Det er simpelthen dobbelt konfekt at have begge dele på. Kigger vi på vores, på vores performance, så når vi kigger på H-top, jeg kan faktisk vise jer den, jeg har den kørende lige her. Bumlum, gamle mand. Der. Så det der, det er vores, server, som den ser ud lige nu live. Det der, det er, vi har fire kerner i, vi har, 4 GB RAM, og de er sgu ikke travlt. Kigger man på vores, varnish, så er det jo en stående joke, vi griner over hver gang. Det er vores varnish-stat. Bemærk, at varnishen, den tager jo kun omkring mellem 20-30% lige nu, fordi at alt andet, det klarer Cloudflare'en. Og kigger vi på, på H-top på den, altså, så bliver man sgu helt flov, man vil næsten ikke betale for det, vel? Altså, den ligger mellem 0,0 og 0,1 i belastning. Så det er ikke værd at skrive hjem om. Men vi regner med, at varnishen kommer op. Vi har, de tests, vi har kørt, der lå den på 96% capture, når vi slukker for Cloudflare. Så det er vi meget godt tilfreds med. Så vi skulle lige vise jer vores Cloudflare også. Her har vi Cloudflare'en, og der er de regler, vi har sat op for at få Cloudflare til at spille. Vi er i gang med at skrive hele vores forum, parser op hele den her integration mellem de to platform. I dag der renderer vi rent faktisk HTML'en på forsiden, og der vil vi i fremtiden der vil vi lave det sådan lavere læsning for JSON services, så vi kan cache siderne fuldstændig. Så vi slipper for at i virkeligheden lave et cache refresh på forsiden. Så det er vores næste skridt. Godt. Jeg har faktisk ikke så meget mere at vise. Jeg ved ikke, om der er nogen spørgsmål. Hejsa. Hej. Nu har du sagde du, at du fik ekstern hjælp til at sætte det her Engine X op. Ja. Hvem og hvad vil du anbefale, man søgte efter? Specifikt til sådan noget med at sætte Engine X-configen op. Lige nøjagtigt, nu er jeg jo så heldig, at jeg rent faktisk har en rimelig god skare på mit arbejde. Så lige nøjagtigt med Nginx, der fik jeg hjælp fra vores operations-afdeling. Men ellers så bruger vi et firma, der hedder Nordcloud, som ligger oppe i Helsinki. Det er jo kvæg de forbindelser, jeg har. Når det drejer sig om udvikling, så har jeg brugt en fyr, der hedder Nikolaj Lønne, som nogle af jer kender, og hans bror. Og så har vi jo selvfølgelig også talt rigtig meget med folk i communityet. Recorder er jo en frivillig organisation, så det er jo ikke sådan, at vi har spandevis af penge. De penge, vi har, dem bruger vi på at rejse til IFA og til CES. Men jeg vil anbefale, i Danmark, der vil jeg jo anbefale sådan et firma som Pites, for eksempel, hvis man skal have lavet WordPress-ting. Der er også rigtig mange gode freelance-leverandører. Så det er den vej, jeg vil gå. Altså lige nøjagtigt på Nginx'en, der var det Nordcloud, som hjalp os, og så mine egen folk. For øl. Så har jeg et spørgsmål. Ja. Du sagde i forhold til, at du havde et plugin, der gik ind og lige pludselig brugte en del af jeres ressourcer. Ja. Som udvikler kunne jeg forestille mig, at et af de steder, jeg ville starte, det var at gå ind og deaktivere plugin, så videre. Ja. Men havde du en måde, at du opdagede, det var pluginet? Havde du, du snakkede omkring de her performance test? Var det noget, brugte du et værktøj til at finde ud af, at det lige var det her, der brugte så mange ressourcer? Altså, lige nok i den situation, der sidder vi i et rum med dårlig wifi nede i Berlin, sammen med 10.000 scrollende journalister, og jeg gik i panik. Så her er præcis scenariet, er åbent og ærligt. Hvad er det første, man gør, når man ikke kan få fat i serveren? Det er, at man prøver at gå ind bagi, og så prøver man at lave en service Nginx reload. Det giver jo selvfølgelig den ønskede effekt, at den loader serveren igen. Så det næste, man gør, det er, at man så siger, at man reboot now. Så kommer den op igen, og den går videre. Først da, fordi jeg sad i samtidig og dækkede en presseevent, der skrev faktisk også på artiklen selv. Først derefter gik jeg i virkeligheden i det, jeg burde have gjort med det samme, nemlig i fornuftig mode. Hvad har du lavet, Lars? Fordi jeg havde ikke lavet noget.
Og at han kunne sige, at han har sat en announcement bar på, så kunne jeg gå ind og kigge i min H-top, så kunne jeg se i H-toppen, der var fuld smæk på POP. Så kunne jeg gå ind i min POP-log, og så kunne jeg begynde at kigge på den. Og det sjove var, lige så snart vi slukkede for den der announcement bar, vi gik ind og disabled pluginet. Det tog ret lang tid. Faktisk så disabled det ikke. Jeg gik ind via SSH, og så slettede jeg folderen. Og så faldt der ro over. Så ja, hvis man kigger på den måde, så var det jo dårlig stil, den måde, jeg gjorde det på. Men man kan lige så godt være ærlig og sige, at det var den måde, det kom op på hurtigst muligt. Normalt så ville det her jo aldrig være sket, fordi at det her ville vi have testet i vores, hvad hedder det, staging-miljø. Med performance. Vi har et, hvad hedder det, muligheden for at kalde sådan en performance-test, hvor vi går ud og laver et vist load. Det vi ikke havde forberedt os på der, det var, at vi havde simpelthen ikke forberedt os på, hvor populært det var. Og at konverteringen imellem WordPress 4.2x og så 4.3 og kombinationen med announcement bar gjorde. Announcement bar er jo en lille håbløs ting, som bare sætter en bar ned i bunden. Vi havde ikke set det komme. Så den strøg lige igennem alle former for kvalitetstest. Og hvilken service var det, du nævnte der til sidst? Eller hvad var det, I brugte? Du sagde, I brugte et lille værktøj til at teste. Altså snakker vi om... vi bruger... igen, kvæg mit netværk, så bruger vi en schweizisk performance load test værktøj, hvor du kan gå ind og sige, at vi gerne vil simulere 500 samtidige brugere, eller i den stil, ikke? Jeg kan sgu ikke huske, hvad det hedder på stående fod, men det kan jeg godt lige skrive på min tweet. Nu. Okay, fedt. Andet spørgsmål. Ja. I forhold til, du sagde, at I brugte en masse JSON-services. Hvad bruger I egentlig? Hvilken service bruger I til det? Altså til at, og jeg skal lige forstå, hvad du mener. Til at lave dem, eller til at læse dem? Jamen altså til at, til at producere dem. Jamen det er mig selv, der har skrevet dem. Jeg kommer oprindeligt fra .NET-verden, og det vil sige, at vores forum ligger i Windows-verden, så har jeg bygget en JSON-service. Jeg tror faktisk, jeg har lavet et link til den her, for det skal være løgn. Gamle mand der. Undskyld. Det her, det er skrevet .NET. Den går ned og henter i forumets database. Stik mig en liste over bestemte forumemner. Det den så gør, det er, at den cacher. Det vil sige, jeg har rent faktisk et cache-lag liggende på .NET også, og det vil sige, at det cache-lag, det gør, at de her JSON, de kommer med det samme. Og det er også derfor, vi har planlagt at skrive vores forumlister om, når man kigger på Recorders hjemmeside her. Så lige nu, som sagt, så renderer den forumlisterne på samtidig med den renderer siden, og der vil vi lave det om, så den henter dem selv. Og så på den måde, så kan vi sådan set slå alt timeout fra på cachen, og så kan vi i virkeligheden bare lade siderne være 100% cached, indtil der kommer et refresh. Men det har jeg selv skrevet, de JSON services der. Og så har jeg selv skrevet det, der læser den på den anden side. Spændende. Andre spørgsmål? Nej, jeg kan lige... Nej. Vi kører... Her der er vores server setup. Som det er lige nu. Der. Vi har vores forum. Jeg har ikke nogen laserpind. De lyserøde derovre, det er vores forum. De kører stadig Windows IIS. De står til udfasning. Derfor er de lyserøde. De leverer... der har jeg lavet en lille website, der hedder jsonrecorder.dk, som så leverer mine JSON feeds til det, jeg skal bruge. Der er levering af, reklamer, der er levering af forum og sådan nogle ting. Så de leverer så den vej over. Alt det her over, det kører Ubuntu 14.04 longtime support versioner. Og vores plan er jo at stoppe med at bruge Windows, lige så snart vi er færdige med at konvertere vores forum. Så de webservices, der leverer til vores forum threads, altså over til vores indholdsite, altså til vores CMS, de bliver leveret via JSON fra en Windows server. Det er WordPress-serveren, der bagefter renderer dem og skaber indholdet. Et knap så teknisk spørgsmål. Windows er kendt for på alle deres content management systemer at have nogle elendige URL'er. Det ved jeg ikke, om I led under jer dengang, der er SPX og sådan nogle ting der. Det var elendigt, ja. Ja, en af de ting, som du nævnte en masse fordele med at flytte over til WordPress, men en af de ting, som WordPress også bliver solgt på, det er jo så det der med SEO, at det er super godt til SEO. Sådan ja. Har I kunne mærke noget? Nu ikke været luften så længe, men har I kunne mærke noget? Ja, for satan, for at sige det på pænt dansk. Okay, jeg tager endnu en af mine fejl igen. Da vi launchede sitet, havde jeg sat cache på vores
forside til hver 60 dage på browser-site. Så de første 10 minutter, før det gik op for mig, jeg havde glemt at gøre det, det gjorde, at vi rent faktisk havde en stor bunke brugere, som lå på det der. Men ja, når vi går tilbage til SEO-delen, ja, vi har mærket rigtig meget. For det første har vi fået, med det theme, vi har valgt, har vi fået review. Vi har fået vores, hvad hedder det, stjerner med over. Vi har fået søgning, det vil sige, at når hvad hedder det, folk de går ind på Google i dag at score recorder, hvis de i Chrome og trykker tab, så kan de søge direkte ned i vores site. Vores SEO-værdi, som i forvejen var ret høj, er blevet endnu højere. Vi er rigtig, rigtig, rigtig glade for WordPress. Da jeg startede ind i alder, der var jeg lidt imod WordPress, og det var jeg mest fordi, at dem, der anbefalede WordPress, var nogle lullende amatører. Og på det tidspunkt tror jeg ikke, vi havde klart. Da jeg blev ansat, der havde man lige valgt Sitecore som CMS, som er .net, og det er noget rigtig lort til indholdssites. Det er til Frederikssund Kommune, som jeg plejer at sige. Og de lavede nemlig også dårlige URLs. Og ja, det kunne vi mærke, og bare det, vi har skiftet derinde til noget andet, har også givet god SEO. Så ja, hvis man laver en god SEO-strategi, og så i virkeligheden bare bruger de basale værktøjer, der allerede er i WordPress, så får man altså bare en meget bedre SEO. Men det kræver selvfølgelig, at man har en holdning til det. Og så kan jeg anbefale Yoast, men det behøver jeg vel ikke at sige til nogen. Yes, og derudover lige et opfølgende spørgsmål til det. Ja. Det er jo, at du nævnte, at i alder bruger I ret meget Drupal. Ja. Og du valgte WordPress på grund af det stærke community blandt andet, og det er dejligt at høre, at du også har fået noget ud af det community, vi har her i Danmark. Ja. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at vide, var det den eneste grund til, at de valgte WordPress over Drupal, eller hvad var grunden? Nej, hvad var nej. Husk lige på, alle har valgt Drupal, fordi det giver rigtig god mening, når vi kører sites i den størrelse, som for eksempel Se og Hør.dk er. I Sverige kører vi faktisk WordPress. Alle vores svenske sites, Hent, Se og Hør.se, L.se, de kører WordPress. Altså, i dag synes jeg, forskellen er minimal, men da vi valgte, Drupal, det er 3,5 år tilbage i tiden, der var WordPress et andet sted. Ikke? Og i dag, der bruger vi faktisk, de er 100% lige, og det vil sige, at når en kunde kommer til mig i mit daglige arbejde og siger, jeg har det behov, så går jeg ind og kigger på min værktøjskasse. Hvad kan jeg allerede tilbyde out of the box i dag? Har jeg allerede noget i min WordPress-kasse, som kan løse deres behov? Eller har jeg noget i min Drupal-kasse, som kan løse deres behov? Eller har jeg noget i en tredje værktøjskasse, hvis det kan løse deres behov? Det var sådan set det, der gjorde det. Men jeg er absolut positivt overrasket over den performance, du kan vride ud af WordPress i dag i forhold til hvor det var henne tidligere. Super. Tusind tak, Jens. Det var så lidt.